Hej Simon. Hej Lasse. Tak fordi du vil snakke med mig. Jeg glæder mig. Nu starter vi i morgen. Ja. Og jeg vil godt tænke mig at høre, hvordan opstartsfasen har været. Hvordan har du oplevet den? Jamen, den har overhovedet været lige så hård, som den kunne have været. Og alligevel så har vi, så er vi der, hvor vi skal være. Vi har måske ikke lavet så mange løb i januar, februar måned, som jeg har prøvet andre steder. Men det er så gjort her i lige i overgangen mellem kunst og græs, og det har kunne mærkes, ikke? Der har været knald på høj kvalitet, især på kunst. Lige i starten på græs, der er selvfølgelig på grund af banerne, men vi er tændt det nu. Ja. Glæder mig, jeg kan i hvert fald mærke for mig selv, at jeg glæder mig til, at jeg skal hjem og sove. Jeg så jo også i dag, og I ser skarpe og gode ud. Ja. Det er dejligt. Jeg vil hoppe til målsætninger. Jeg har set på nettet, på fanhjemmesiden, at I har lavet sådan nogle målsætninger for holdet. Mm. Det synes jeg er rigtig fedt, at I har lagt ud, så vi kan kigge med på det. Men jeg tænkte på, hvad er dine personlige målsætninger for foråret? Jamen, jeg har haft en snak med Morten Krammer. Det er min målmandstræner. Og vi har nogle ting, jeg skal arbejde med. Udover de ting, som jeg skal arbejde med, det er blandt andet noget fodarbejde, men selvfølgelig også at gå med forårsøg i luften endnu bedre og bevæge mig rigtigt i forhold til målet. Altså, bare en bedre målmand, det er det primære. Men det, som man kan måle sådan på tal og sådan her, jamen, det er vores målsætning sidste halvår, det var også 5 clean sheet. Det nåede vi ikke. Og det var faktisk meget skrevet den på, at vi skal have de 5 clean sheet. 5 clean sheet. Det skal vi have. Ja. Og man kan sige, hvis vi kommer op på 10, det er så 6, men så er vi 10 for en sæson, så er det hver tredje kamp, der er clean sheet. Ja, det er 10 ud af 30 kamp, det er altså meget godt klart. Ja. Og jeg vil også maks lukke 15 mål ind. Vi lukker 14 ind det sidste halvår, det er også det er flot at kunne lukke ind en par kamp, ikke? Og jeg er næstbedste forsvar nu. Og min modstilling, det er ligesom at blive en profil på vores hold, hjælpe holdet fremad med Mås der, så skabe mig et navn i danske division og vise, at jeg kan godt stå på det her niveau, at jeg har vist, og jeg er ikke bare sådan skadet vildt på lavbærne. Og så selvfølgelig det alt over det største mål, for som jeg også har, jamen det der, vi skal kæmpe med helt til sidst, og vi skal også kæmpe med om oprykningen, ikke? Det ville være fedt, ja. Omkring motivationen, altså nu taler det Krammer, som er din målmandstræner, men der er også cheftræneren, som er Gundersen. Ja. Jeg synes, han er utrolig inspirerende og motiverende at høre på og opleve, når man ser sammen med holdet. Og så tænker jeg på dit niveau som fodboldspiller, hvor meget skal man så have sin egen motivation i orden, og hvor meget er det træneren, der skal råbe spillerne i gang? Jamen, jeg synes, det er meget forskelligt på grund af, jeg tror, det er på alle niveauer. Der er, når du tager ud til kamp, jamen, så er du klar, og du glæder dig. Og jeg har også snakket med andre om det, og især Ellie meget, når vi har mødtes på vejen over. Jamen, så går vi og snakker om, at der kommer mange fans, som søger til taktikmøde, så kan man se, at der kommer flere og flere. Og det giver en rigtig stor motivation også, at der kommer nogen, der vil se en. Altså, tit når jeg er derinde, så føler jeg mig som en eller anden spiller, der spiller i tv eller på det helt store stadion. Det føler jeg nok, fordi der er så mange mennesker. Men det der med, når han lige inden kamp, altså i taktikmødet, der er det en god tone af alt det her, og han sætter os op, og hvad vi skal gøre, og nogle værktøjer til det. Men lige inden, at vi skal ind på, eller ud i spillertunnelen, der samler han os, og så siger han nogle ting rundt i omklædningsrummet, og så samler vi, og der føler jeg, når han snakker til os, nu er det nu, vi skal være klar. Nu er det ikke i opvarmningen, det er ikke for 5 minutter siden, det er ikke, altså det er nu, vi er klar, det er nu, vi skal præstere. Og så efter han har snakket der, og givet den sidste pep-talk, så politi, som så anfører, så tager han lige over og fortæller, hvad der skal ske her, dreng. Ja. Men det er rigtig vigtigt, at han også gør os op, og det tror jeg, det er på alle niveauer. Fordi vi står sammen som enhed, og jeg tror ikke, at det er rigtigt, at en træner bare skal lænde sig tilbage. Men vi ser på ham, det er ligesom ham, der styrmer fra vores hold, sammen med anførerne, og så kommer vi derned af. Og det er ligesom ham, der også viser den her, ikke? Ja. Det er sådan, jeg føler, at det har virket godt indtil nu. Ja, jeg har hørt, at han giver nogle seriøse pep-talks. Ja. Også nogle gange i pausen.
Der har også været nogle andre halvleg, vi er kommet i snak i. Præcis, og man kan så sige, især, især ude i Avedøre, der også i BSV, der med især Avedøre, der blev talt med store ord, og, okay. og det vendte, altså, og så vi kan se hinanden i øjnene, imens han siger det, og du ved, han siger det der ærligt, og han siger det, han mener, og så må vi gøre det. For, ja. Altså, nu er vi seniorspillere, vi skal kunne bære det ansvar at spille med logo på brystet, ikke? Ja. Og så har vi virkelig gået ud og givet en helhjertet indsats. Og ja. Det var, og uden at få sig ind der, kom nu og alt det her, så har det måske ikke været det, der skete. Jeg har kigget på noget sidste kamp med dig i omkring hjørnesparksituationer. Det var her træningskamp for på den side mod B108. Der lagde mærke til, at de stillede en nogle gange to angriber ind og skubbede og pressede dig lidt. Og så tænker jeg, at de kender dig selvfølgelig også godt i B108. Fordi de ved, at hvis du er fri, så tager du alt i luften. Har I gjort nogle forholdsregler, eller er I opmærksomme på, at der skal nogle forsvarsspillere, der hjælper dig lidt, så du er fri bevægelighed? I anden division her det sidste halvår, der har vi ikke snakket så meget om det. Jeg har haft politi, har haft inden, eller Mikkel, har haft inden, hvis der har været en, fordi politi er godt bygget, og du kan regne med, at der får du det, du regner med, og han får en simpelthen væk, eller hvis Mikkel har været, så har han også taget fat inden der. Ja. Og det er det også, som jeg kan arbejde på, det er, at jeg skal ud så meget ud som muligt på de her, når luft på boldene, og jeg skal ud og hjælpe holdet, ja. Når jeg kan. Og med især i B08-kampen, der fik jeg virkelig noget at arbejde med, fordi de kom to og nogle gange tre helt ind og holdt i mig. Mm. Og ja. Fordi jeg er så stor, så får jeg ikke de her frispark, fordi der skal mere til, der skal meget mere til. Ja. Jeg blev virkelig overrasket over, hvor meget jeg egentlig måtte gøre, ugen der blev dømt straffet mod mig. Hvor fordi vi også skal igen. Ja. Jeg var bare nogle gange så bange for at lade straffelok, fordi jeg er så stor. Ja. Ja. Men det er det, hvis mine forsvarsspillere, de kommer ind og hjælper mig og skubber mig ud og giver mig lidt plads, som jeg også selv skal hjælpe med til, jamen, så ved vi, at hele truppen ved, at jamen, kommer man ind omkring mig, jamen, så er det også. Ja. Ja. Du er super stærk, og du har haft et fantastisk efterår. Ja. Jeg var urolig der, da cheftræneren fortalte, at Superklubben Vestsjælland de havde været interesseret i dig. Og jeg er rigtig, rigtig glad for, og det ved jeg, at der er mange, der er rigtig glade for, at vi stadigvæk har dig det her spændende forår. Skal vi være bekymrede for, om du er væk efter sommer? Altså man kan sige, at min kontrakt den udløber til sommer. Okay. Men altså, jeg vil overhovedet ikke skjule på, at jeg ønsker at skrive en ny aftale med Frem. Ja. Og selvfølgelig vil det være endnu sjovere at skåne på en forlængelse, hvis vi gør det ikke så godt i det her halvår her. Men ellers så har vi et år til. Jeg er i hvert fald her, og jeg elsker at være her. Vil det betyde noget? Ja, det er et ledende spørgsmål. Men altså, du er for god til anden division, så jeg tænker, hvis oprykningen til første division ikke lykkes, er det noget, hvor du så tænker, okay, så kigger du efter noget første division eller Superliga? Nej, det har altså selvfølgelig tænkt mig ikke over, at det bliver fedt at spille første division, men jeg har kun spillet nogle af 30 kampe i anden division, og det vigtigste for mig, det er, at jeg har spilletid, og jeg spiller et sted, hvor jeg er glad, og kan jeg få så mange kampe på CV'et, hvor jeg har gjort det godt, og ja. Jamen, jeg vil elske og spille frem op i første division. Altså, det ville være det fedeste i verden. Ja, det tror jeg også, der er mange fans, der synes. Så ja, men ja, selvfølgelig skal jeg også, det er også dumt ikke at høre på, hvad der kommer. Det er også fedt som fodboldspiller at mærke, hvis der er en interesse for en, fordi det beviser bare, at man har gjort det godt med på rette vej. Ja. Men frem, det er min første prioritet. Dejligt at høre. Og på det med fansene, så er du rigtig, rigtig populær af fangrupperne. Og der bliver hæppet på dig, og fansene vil snakke med dig efter kampen, og bede dig og sådan noget. Er det noget, der presser dig? Altså, at du føler, at der er så store forventninger til dig, at du ikke må fejle? Eller hvad tænker du om den interesse? Altså, jeg er helt vild med, at der er fans. Og jeg er helt vild med, at de råber efter mig. Og altså,
min rådgiver, som også min modstander, når jeg ikke er her, som jeg hjælper lidt en gang med. Han har joket lidt med, at fansene, de faktisk vil... Det er mere mig, der vil fansene, end det fansene vil mig. De siger, ej, gå nu væk, Simon, gå nu væk, og så det er mere mig, der går over til dem. Men jeg havde en, vi havde en kamp mod Svebøl, hvor det var før topkampen, før HK-kampen også. Ja. Det var en hjemmekamp før HK-kampen, hvor at jeg før frem, der havde ikke spillet for lige så mange fans, lige så mange desire og alt det her, og et år på. Hvor jeg for mange gange lige lavede en tommelfinger ud i vejret og givet dem en hånd, og det blev måske lidt for meget. Ja, ja. Hvor jeg snakkede meget med krammer om det, og det var slet ikke det, der var meningen. Men det er også noget, jeg skal lære, og det er også noget, jeg har lært efter, ja. At en gang imellem i løbet af kampen, kan jeg godt lige give en hånd op i vejret, for at de bakker mig op. Ja, ja. Men ellers så har jeg fokus på kampen, ja, og så men for alt i verden, ja, altså jeg elsker, at de er der, og de synger, jeg føler mig som en eller anden stjerne, også nogle gange efter kampene, når vi skal kåre dagens spiller. Og hvis det bliver mig, men hvis det ikke engang bliver mig, men jeg holder nullet, og folk bare råber Simon, Simon, altså, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, det er jo så vildt, ikke? Okay. Altså, det, okay. Det er helt åndssvagt. Ja. Det er godt, det er godt. Det er så fedt. Jeg vil slutte af med tre spørgsmål, sådan med, hvor du bare skal svare sandt eller falsk. Ja. Og så må du selv vælge, om du har lyst til at svare. Du må gerne hoppe fra, hvis du vil. Ja. Et. Frans fans er de bedste, du har spillet for. Sandt. 2. Elie, han kan score på 10 ud af 10 straffesparkmål. Det er falsk. Ja, han scorede på det der jo... Ja, det er rigtigt, men det er et. Det er et mod... Det var for et år siden. Det er faktisk et år siden. Så det kan han ikke... Han kan ikke finde på banen, han kan lade 10. Nej, ikke 10 ud af 10. Nej, okay. Og det sidste. Det er frem, de vinder 2. division næste år. Sandt. Okay. Yes, jamen, er der noget... Jeg vil give dig ordet, nu har jeg spurgt en masse. Er der noget, du sidste, du vil sige? Ja, det er der. Ja. Jeg vil rigtig godt sige tak til alle fansene, at I støtter så meget, altså, godt op om os. Jeg har hørt, at de kommer med 3 busser til Holbæk. Det er helt åndssagt. Det er overdrevet fedt. Det er vildt i morgen. Jeg synes, I skal blive ved med at... Vi må bakke op, og vi skal stå sammen som enhed. Det er simpelthen det, der skubber klubben så meget fremad. Det er det, der gør, at folk vil til, og vi præsterer så godt. Det er, at der er den her tænk. Det bærer os virkelig nogle procenter mere. Hele truppen snakke om det tit. Og lad os kæmpe for den her oprykningsplads sammen. Det er det, vi kan. Ja. Lad os gøre det. Fedt. Mange tak for din tid. Og held og lykke med kampen i morgen. Ja, tak. Vi ses snart.